Skjult i deres kokonger har barokkerne slumret i evigheder. Nu er de endelig vågnet op. Seks arter, hver med deres egne enestående kræfter. Rullet sammen som en kugle, er de praktisk talt usårlige over for alt, der truer dem. Rullet ud, udviser de stor styrke og smidighed. Når deres voldsomme sværme dukker op rundt omkring på øen Matanui, forvandler de bjerge til støv, jævner jungler med jorden og slipper flodbølger løs. Alene er hver borok en fare. Sammen udgør de en trussel mod selve øens eksistens. Borokkernes største hemmelighed ligger bag deres ansigtsblader, kranærerne, mærkelige væsener, hvis specielle kræfter giver næring til boroksværmene. Kranærerne er levende væsener, der bor inde i borokkernes skaller. Det siges, at kranærerne indeholder den styrende intelligens for sværmene. Når en boroks ansigtsblade åbnes, kan kranæren kaste sig frem og suge sig fast som en ile til modstanderens ansigt. Den kan så overtage kontrollen med modstanderens krop og tvinge sit offer til at tjene sværmen. Kun ved at opklare mysteriet om kranærerne, vil togærerne kunne overvinde borokkerne. Hvis du vækker en, vækker du dem alle.